Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Grænsens helt store bland selv slik kun 3,92 kr. Per 100 gram. Jamen, jeg er grundlæggende meget afklaret med kampen. Med en fin første halvleg, hvor to gode hold har respekt for hinanden. Vi får flot slået tilbage, efter Brøndby kommer foran på et mål, vi selvfølgelig ikke er så tilfreds med. Så synes jeg ikke rigtigt, at vi kommer sådan helt i gang med anden halvleg. Så vi hænger sådan lige en halv meter bagefter i mange af tingene. Og det gør vel samlet set, at det ikke er ufortjent, at Brøndby ender med at vinde. Selvom det var en tæt Superliga-kamp, som alle de andre, vi har spillet so far i efteråret her. Jeg havde dog ønsket, at vi havde været lidt skarpere i den situation, der fører til 2-1-målet. Fordi der lå jo point og ventede til os. Og desværre så gled det også af hende i slutfasen. Selvom at det ikke var ufortjent, hvis der skulle have været en måned, at det blev Brøndby, så ærger vi os selvfølgelig over, at vi ikke fik et point med herfra. Ja, som du siger, der stod 1-1 langt hen ad vejen. Er der noget, vi kan tage med videre? Jamen, jeg synes stadigvæk, at holdet, de gør, hvad de kan. Altså, alle arbejder stenhammeren hårdt for hinanden, og de gør alle de ting, de skal, og løber og alle de meter, de skal. Så er der noget timing, og der er lidt kvalitet i nogle spilsituationer, men det er jo også, fordi vi møder et godt hold. Og det tager vi selvfølgelig med os som noget, vi skal blive bedre til. Så er det også vigtigt, at vi husker hinanden på, at vi har en kamp onsdag. Så nu skal vi have lukket den her kamp hurtigst muligt ned, og så skal vi have mobiliseret en masse energi og kræfter til onsdagens kamp og søndagens kamp. Ja, hvad vil det betyde, hvis vi kan slutte godt af i de sidste to kampe, både onsdag og søndag? Nå, men det betyder rigtig meget for os selv, de signaler, vi skal sende til hinanden internt i omklædningsrummet, at vi kan rejse os. Det gjorde vi sidst, vi tabte, der vandt vi over Nordsjælland, og der får vi en god mulighed nu for at slå tilbage, og vi har ambitionen om at skal ud og forsvare vores titel fra sidste sæson i pokalen, så det er den første kamp, og den vi fokuserer på lige nu.